For mig så står det ret soleklart, at natur, miljø og klima, specielt klimaet, det haster altså nu, hvis vi skal nå at gøre en forskel der. Jeg har boet 11 år i Grønland, hvor vi havde den mest produktive gletsjer på den nordlige halvkugle, og den trak sig voldsomt tilbage i den periode, hvor jeg boede i Grønland. Så det var meget håndgribeligt at se allerede dengang, at der var noget helt galt. Og det sætter jo nogle tanker i gang. Jeg tror også, at Grønland som land sætter ens perspektiv lidt i spil, fordi vi som mennesker er så små, og naturen er så stor. Det var de første kim til at begynde at tænke over, hvordan er det egentlig, vi påvirker kloden, ikke?